Og så stille ind i brugskabinen. No to już się przecież... O, coś takiego. No. Så gør det, som du tager et bad. Det er så vores nye badeværelse her. Med brugskabine. Og så sådan en fin ring op foran hele vejen rundt. Og så på gulvet der er det grå fliser. Her, der kommer Philip lige foran. Her er det grå fliser og hvide fliser. Og en cremefarvet. Vand, Philip, ikke nu. Ikke nu. Jamen, du får lov til at se det bagefter, når det er færdigt. Så har jeg altså sådan en båd på væggene. Ja, det er lidt svært at lave, så man kan se det ordentligt. Men nu har jeg en fornemmelse af, at det var et lys. Går vi lige ud i køkkenet. Kom, Philip. Der har vi så. Det er lidt mørkt herinde. Der har vi så køkkenfliserne. Så bliver det så sådan en ring hernede, hvor det så skilter til, og det bliver panel. Eller det trægulv. Jestem Sokolikiem też tutaj będzie problem. Så det er næsten færdigt. Nu mangler bare lige det der ringmærke. Her er altså vores brændeovn. Og Philip er at lege ned i sandet. Philip, hvad laver du? Haha! Altså udsigtet af vinduet. Det er snevejr. Det er lige for det her sådan. Ja, så er vægene lavet også. Lidt umodsatte. Cokolwiek, to ja będę widział tylko tam. Bo z tyłu nie będzie szafy, nie? Så er døren i toilettet også. Det ser sådan ud indtil videre. A tak to listy kupić. Så vi har en hjemmelavet skorsten ud af vinduet. Det er min mand. Tak, tak. No tutaj już ludzie asekują. No. No i tutaj wejdzie się. Philip, han har egentlig været en badeværelse. I to musi być.